Ja. Jeg har haft en her på benen. Hold op. Ja, det ved jeg ikke. Jeg fik den ud ret hurtigt, men såret det kunne være. Ja, det er over en måned siden. Så skal du da ned og vaccineres mod det der borrelia. Nej, jeg har altså, jo. Det sviger ligesom en lyks. Så er det jo præt, no. så er det jo... Ja, så begynder det jo. Det er jo som en 2 kroner. Ja. Men det bliver ved at være der. Du skal ned og vaccineres mod det borrelia. Efter en måned, så skal man holde øje med, at det ikke fortsætter. Hvis det er mere end 2 dage. Nej, kan man så vaccineres mod borrelia? Ja, så skal der penicillin. Jamen, så er jeg løbet kørt. Ja. Så det er en måned siden. Men jeg kan ikke forstå, at det bliver ved. Nej, det er nok, fordi du ikke blev vaccineret. Ja. Jamen, det er nogle tvivl. Men ja, altså, den 7-9-tran, vi har ikke haft. Der har to, ikke været mange i år. Jeg tror, og de siger, der er så mange. Jamen, du bruger jo også det der. Ja, ja, den får spotsene der. Ja. Men alligevel. Ja. Alligevel. Så kan det jo sætte sig. Men du har haft det. Det ikke. Den er så tæt. Men nu kan man jo... Det var det. Man kan få sådan en tæge, ligesom en kiks, en hundekiks. Den var i 3 måneder. Det er noget nyt, der er kommet. Vores dyrlæge anbefaling, han havde afprøvet den på sine hunde. De fik ikke så mange tæger der, hvor han... De fik han, slet ikke nogen? Nej, der hvor han plejede at færde det, selvom de fik dryp. Ja, hvad er det? Jeg har ikke givet Luca den endnu, fordi... Nå, den skal spises? Ja. Og når så... fra vores, de begyndte med de der halsbånd. Ja. De påstod, det hjælper både på kat og hund. Nå, men det er dem, der har været der tidligere, ikke? Halsbånd. Det siger de, det er det ikke, men jeg mener, det er dem, vi havde nogen med eukalyptus eller hvad det var for noget. Ja. Men de her kiks, dem gik han meget ind for, fordi de var dokumenteret, at for han anbefaler ikke noget, der ikke er dokumenteret. Nej. Det er mærkeligt, at vi andre ikke hører om det. Ja. Ikke? Altså, det bør komme ud til alle. Den kostede også 100 kroner, gjorde den ikke sådan en kiks? Jamen, den vejede jo i 3 måneder. 150 kroner. Jamen, den spiser den på en gang, ikke? Jo, jo. Og så var den bare 3 måneder. Ja. Ej, hvor mange vips! Halsbåndene, de koster vist 300-400-500. Nej, det er lige meget. Jeg tror, du var halvandet. De koster 400-500, altså når fuldstændig sindssyg. Ja. For Jane købte katten der, og hun påstår, den ikke har flået. Så siger jeg, det men altså ikke noget med, at du skal ikke... Lyder utroligt. Du skal så ikke give den det, den plejer på. Det skulle den ikke have. Det skal den ikke have, det der. Bare i vantik. Jeg ved ikke, hvad I giver. Men kiksen hjælper jo ikke på lus og lopper, gør den? Hvor? Kiksen. Jamen, lus og lopper har den ikke. Nå. Nej, den dækker specielt noget. Var det ikke sandflue, den de har dernede sandflue. Sydpå? Jo, sandflue. Ja, se, der er jo et problem. Den nå, det bliver jo sgu gå tilbage til. Der skal man vaccineres. Ikke? Det vaccinerer de imod. Det anbefaler han ikke. Nå, det gør de jo også. Vi kan blive vaccineret mod et eller andet mærke. Nå, så skal den så have den normalt form. Det er ikke det der leptospirose. Jo, det er jo det, jeg tænkte. Det er det. Leishmaniosis hedder det andet sandflue. Ja. Det er Luca blevet. Den har fået det 2 gange nu her i foråret, og så en måned efter. Men det er for, I kommer sydfra. Nej, så skal den bare have det en gang om året. Det er et nyt program, de har indsat i Danmark. Nå, men jeg så, at vi har fået brev om det. Nå. Men jeg troede, det var svindel, jeg tænkte. Ej, nu må de snart stoppe. Altså ikke, det er. Det tror jeg ikke. Har du indtryk af, at det var svindel? Han forklarede os det. Men der er da de der fluer sydpå eller nye. Der var noget andet lys, som han sagde. Der var ikke dokumentation. Det kunne han ikke anbefale. Det kan jeg ikke huske. Der var der noget, han sagde. Det vil jeg ikke anbefale. For jeg vil ikke anbefale noget, der ikke er dokumentation. Nej. Nu har jeg så glemt, hvad det var. Det ved jeg, hvad det var. Det er tægevaccinationen, som Sus får sine. Det ville han ikke anbefale, for det var ikke dokumenteret. Nej. Virkningen var ikke dokumenteret. Men det der... Men jeg har noget saftevand til Helle. Leptospirose, er det med sandfluen, Helle? Eller hvad er det? Ja, nej, leptospirose, det er de der dværgens dværgbændelorm. Det er der, når de bader meget? Nej, det er, når de spiser lort. Rævelort. Jeg synes også, han sagde, at det var, når de gik i vandet meget. Okay, det har intet med vand at gøre. Det er rævelort. Nå. Jeg skal ikke kunne sige det, men nu er Luca i hvert fald i program. Så skal den kun en gang om året. Ja. Jamen, der er da de der myg sydpå. Ja, sandflue. Når sandfluer er, som de har været lidt nervøs for. Men der skulle bare Vansik være godt nok. Plus nogle piller, den så skal have. Det var det, hun sagde. Ja. Ja. Så det skal jeg... Jeg har ikke mere ord med noget plus. Jeg skynder mig at skrive det op. Men vi har en sæde, når vi tager afsted. Ja. Så ved hvad den skal have. Ja. Og så kan vi jo ikke gøre det bedre.
Ej, sådan det er det. Bedst at have medicin med hjemmefra. Ja, ja. For at købe den. Ja. Ja, hun er så sød. Har vi flåter? Hun er så sød. Er det dig, der har fotoapparat med, Helle? Ja. Nå, jeg tror kun, du brugte telefonen. Ja, men den kan ikke tage så mange. Er det der din arbejdstelefon? Nej. Jamen, har I ikke fået sådan en, men også? Nej, det har vi ikke. Giver de ikke, gør de? Jo, der var de snakker om det. Sammen med en af togførerne der i, til Sankt Hans, han viste mig. Og der kunne man se alt. Ja, ja. Man hvem kan se, hvor man er. Hvem de skulle afløse, og hvem der kørte toget, og hvornår. Det kunne de se, Helle. Så du kunne blive overvåget, uden du vidste. Jamen, hvorfor har du så ikke sådan en, Helle? Fordi det er togførende, Eva. Nå, hvad skal de bruge den til? Til billetter og sådan noget. Nå. Men vi får nok. Ja. Det var da meget smart, man kunne se, hvem der skulle afløse en, synes jeg. Ja. Ja. Det er man altid mange. Det jeg synes er smart, det er, hvis du kunne have en app, så du kunne se, hvor vi var i Europa med bilen. Det kan jeg godt se. Hvordan kan du det? Nu skal du se. Jeg har, hvor Carlo og Camilla er. Nå, men du har ikke, hvor vores bil er. Nej, men det kan man jo så få en til. Men du skal se, Carlo og Camilla, find venner. Det er sådan, ja, det ved jeg, du siger. Jeg går ind på, så bare prøv at se. Der er lidt god høbning. Men der er ikke så meget internet herude. Nej. Nej, nu er den røget af nettet. Men så kan jeg se, hvor de er henne. Er der ikke en lygtepæl, vi kan kravle op i? Hun er på vej hernede, så. Ja. Når vi kan få noget forbindelse. Gaius! Hvem er det? Du må da kunne se her på kortet, hvem der er hvem. Ja, så prik på en af dem, Camilla. Nede dernede, hvor navnene står. Nå. Du kan da også se også i... Så kan du se, hvor hun er henne. Ja, en brovej. Er det der hendes hus? Så kan du trykke på mere, så får du adressen. Har hun købt hus, Camilla? Er det der hende? Nej, det er der ikke der. Det var dog forfærdeligt. Bjerg en brovej, 57. Hvor ligger det? Et lækkert hus. Hvor ligger det henne så? Rødovre. Det var sgu et af de dyre områder. Ja. Med drivhus og dræbersnegle. Jeg synes også, det er dyrt. 3 millioner, ikke? Det er jo et markedspris. Ja, det er det. Ja, det er jo for det er et gammelt hus, der er lavet i. Har de så kontorer der også? Nej. Nå? Nej. Ja, det kan jo ikke være ens indtægt, der har betalt det. Han har en god stilling. Jamen, han er vist ramt lidt, det er altså. Ja, han er dygtig. Med alt det der computerværk. Ja. Vi glemte noget i menuen, faktisk efter køllen og mørbrand, så skal vi også have pølser, hvis I kan spise det. Hold da op. Ja, så må vi være sultne. Ja. Ja. Vi har mere velkomstdrink. Det får man, når man er på landet. Så får man, pølser. Ja, det er nogle gode. Sig mig, er det jer, der har fået en ny trailer derude? Nej, det er Eva og Gert. Det er skamt ikke vores. Det er da en håndværkertrailer, kan jeg se. 600 kilo må den laste. Gert, vil du have lidt mere? I betaler skam også afgift. Ja. Eva, vil du give, Gert? Nej, det er faktisk ikke 130 kroner om året. Nå, det er ikke mere. Nej. Hvad med forsikring? Den er heller ikke... Det er den eneste, der er i vejhjælp. Den er ikke... Der er ikke den der. Vil du have lidt mere sodavand, Niels? Nå, det er vores rejse. Ja, tak. Men det er ikke, fordi jeg ikke vil sætte den ud, men jeg kan godt sætte... Jeg tror, jeg godt kan sætte den ud, så den kan stå i skyggen til dig. Så. Det gør man da ikke. Du betaler bare vægt. Ja, for min var så tung jo, så den måtte kun laste 25 kilo, for den blev nedvejet. Ja. Medes måtte den godt laste 700, eller hvor meget det var. Så skal du betale vægtafgift. Jo, men jeg var da ikke klar, at det var så billigt. Det koster ikke mere. Nej, for det var nærmest uha. Det var noget mægtigt ekstraordinært. Ja. Derimod, de har jo ændret kørekortreglerne, for vi har jo været ude og se på en ny autocamper, en der er lidt større. Hold da op. Så skal du til at tage stort kørekort. Nej, Gert skal også. De har ændret reglerne, selvom Gert har til ledbusser med anhænger og alting, som kan fragte hvor mange mennesker. 100. Så må han ikke køre en autocamper, der var 1-4. De har ændret reglerne til noget, der hedder et C1. Lille lastbil kørekort. Så. Har jeg det? Prøv at se, hvor stødet han er. Ikke, du har jo ikke brug for det. Vær så god, Niels. Du kan få tager jeg også lige et lille last her. Vi er lige det er jo lidt kunstigt, at jeg må køre med 100 mennesker, men jeg må ikke køre med en autocamper. Jeg skal have lastbil kørekort. Det har jeg jo ikke. Satan, der var en hundefod. Nå, for jeg tænkte på, når kører, jamen det der med 70 år, gælder det stadigvæk, at man skal? Ja, det gælder. Nå, jeg skal til. Det er ikke lavet op. Jeg skal have nyt køre. Der flip på Cæsar også. Der sagde sådan, at jeg havde været nede hos Hjælp. Ved du, hvad vi gjorde? Jo, pop. Og så gælder det til 75, hvis du kommer for tidligt. Men det må jeg heller gøre det. Ja, inden du er 70. Ja, det virker. Nå, jeg læste det sted. Nå,
Nå, inden man... Nå, det var ikke. For jeg læste et sted, at hvis man kom for tidligt, så ville det gælde til det tidspunkt, hvor man var. Nej. 2 måneder for tidligt, så ville man kalde det 2 måneder. Far, du kommer en måned før, og det gør jeg jo nu. Jeg tog ikke anden vent til på mandag, hvis ikke jeg kunne se. Det. Nej, det står i ældresagens blad. Det står. Nå. Det har du da også, har du ikke? Jo, men jeg har fået 2 gange, men det er overhovedet ikke pakket ud nu. Jamen, det er med celluiden udenom. Jo, man kan også gå ind på nettet men det er jo... i ældresagen, så kan du se kortregler på. Men, når jeg snakkede med en svensker, det er hun... hun havde dansk kørekort, men de skulle til Malmø og have det fornyet derovre. Jeg ved, nå ja, hvis meget... hun har adresse i Sverige, så ja, de bor i Sibir i Kiwi, nemlig. Ja. Men i Danmark, der kan du gå ind på hver kommunekontor, når du har været hos lægen. Det er lige meget hvor. Borgerservice. Hvis der er åbent. Om det er Roskilde eller hvor det er. Det er lige meget hvor du indleverer det. Ja. Men de skal jo så ned omkring politiet, og Gerts på grund af hans hjertediagnose skal til embedslægen. Fordi Gerts gælder til 74. De gælder jo 4 år fra de gamle regler. Men hvis man kommer... bare en måned før man fylder 70, så gælder det midt til 75 år. På grund af de nye? På grund af de nye regler. Nå, det vidste jeg så. Men hvis jeg venter for eksempel til 1. september, så får jeg kun for 4 år. Ja. Så det er om at gøre en måned før. Nå, for jeg læste i stedet til, at hvis man fik fornyet for tidligt, så galt det kun 4 år fra det tidspunkt, man fik fornyet. Ja, men der er kommet nogle nye regler. Nå. Så. Hold endelig øje med, at de ikke snyder. Ja. Men her kunne jeg jo komme ud i det en læse, at hvis nu vi har købt den der store autocamper, så har jeg jo kørt rundt i hele Europa i god tro om, at jeg havde kørt til bus. Jamen, skal vi have en forret? Og det har været gældende til. Hvad var det? 2009. Jeg ved ikke, om du kan lide det. Nå, så er det en vogn, hvor du godt kører med. Ja, ja. Jeg tror godt, jeg det vil sige, hvis I ejer den i forvejen, så må du lige pludselig købe. Nej, 2009 er jo de regler nok. Det kan jeg ikke forstå. Prøv at se, de er vildt, tror jeg. Du kan abonnere på statssiden, der står der virkelig godt. Ah, for helvede. Det er det sidste. Jeg kan godt se, at du har tænkt på min solvejsler. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er det ikke for varmt at sidde her? Jeg tror, altså, ikke, med dig, det er dejligt. Det hedder C. Når det kører varmt. Det er til lille lastbil. Det er til lille lastbil, det er højst med at veje 7 lastbil. Det farverne falder af så hurtigt. Nå, ja, det ved jeg godt. Jeg har faktisk fået rimelig okay med farve. Men det er fuldstændig rød. Men du er da ikke rød mere. Nej, nej. Det er det, hvor... Der var et eller andet billede, hvor du havde taget... Ja, den vejer nu 35. Men den vi så på... Nej, nej, det var sådan... Det var beskidt hele året rundt. Og den troede jeg, der troede jeg, jeg kunne køre på... Det er det, hun griner af min far. Jeg må jo køre... Ja, fordi du har striber på, så skal du se, at han er for jeg er til så har han også striber på. Og sokkerne har han striber på. Ja, ja, ja. Og den er jo ikke længere. Det er vipse, det der. Men er det op til prøve også, eller er det bare en omskoling? Du hvorfor skal er der så mange til prøve? Åh, jeg skal have minimum 14 timer. Der er en mere? Jeg skal på glatbanen. Jeg skulle gå en hel måned hver dag. Hvorfor er der så mange? Jeg har undersøgt det. Det plejer vi altså ikke at have hernede. Det var lige sådan. Men nu er de nede på jorden, hvis de træder på. Det er sgu da kun for at hive penge ud af folk. Helt enig. Er det på grund af EU eller sådan noget? Har ikke sådan en elektrisk? Jo, det er vel en harmonisering. Så du kraven, der sad lidt ud. Vi troede, at det var flyttet ind, og den sad der og kiggede. Men så sad den så stille ret længe. Og det mærkelige er, at Gert har lige været oppe for at få sit fornyet. Nu gælder det jo så kun 2 årgange. Ja, fordi jeg er 4. Han skulle give 400 kroner. Og mandag skal have 510 kroner med. Er det ikke frækt? Jo, ja. Det er bare 2 forskellige læger. Ja. Det er mere end 100 kroner forskel. Men der er det, at regeringen skulle lave så mange afgifter, folk ikke opdager. Er Geis holdt op med at før man lige pludselig står i det. Jeg skulle blandt andet give et ekspeditionsgebyr på et par nummerplader på 200 kroner, til trods for, at jeg havde købt den. De tager så lang tid om at kode. Men som egentlig vide, skulle vi stige 100 for, eller sådan noget lignende. Nu ved jeg ikke, om I har prøvet. Men så lang tid gro ud. Du kan sgu da bare bruge nallerkæm. Det bliver gul. Ja, I køber nummerpladen også. 1300 kroner. Nå, men det er fordi, du kunne have brugt. Vi afregistrerer den om vinteren. Men I skal også betale ekspeditionsgebyr. Ja, ja. Det er der med i. Så er scenen ligesom sat. Jeg tror, han tager 250 for det. Gør han det? Ja. Ja, de tager sgu ikke. Jeg tror bare se vores skide. Det er jo ikke noget med sikkerhed. Må jo Phoenix komme med? Men jo, men det er rigtigt, det er det. Men det der med lægerne, de nej, kræver... Nej, men jeg skider altså ikke så sur på hunden, som I tror. Nej, men vi har været med 300 et eller andet. Jeg skal med 400, Eva skal med 500. Det er der. 515 skal... Jeg vil også sige til dem, jeg overvejer at skifte tilbage til en læge. Muse er vild med fugle, og hun er nu stemt. Jeg kan jo ikke gøre for, at hun har flygtet til Tyrkiet, hende der, jeg havde. Vel? Nå, skål. Og velkommen til. Og velkommen. Tak. Det er hyggeligt, I ikke har de der griseænder. Gæs.
Jeg synes, de var meget hyggelige. De svinede godt nok meget. Men... Ah, Camillas den ene var blevet forkølet, så skulle han have den ind i varmen jo. Den, de havde overnat ude i cykelskuret. Og så siger hun, der gik en time, så stank hele huset bare stald. De stinker helt vildt. Men de æder de der snege. Har de badet vandbad, de gør? Ja. Og et mudderhul. Camilla har anskaffet så to muskusællinger, og de er ved at blive overfaldet af dræbersnegle. Jeg har givet hende en, hvad hedder det, en og de der basilikumplanter. Ja. Den stod fint, og næste gang kom ud, så var der bare ribberne tilbage. Hvor kommer de fra, de dræbersnegle? Der er så mange. Det er helt vildt. Nå. Jeg ved, jeg er ikke herude. De formerer sig. Nu ved jeg ikke engang rigtig, hvor de ser ud. Jo, de er hvide. Nå, de er hvide. Er de røde? Jeg mener også, der var lidt farve på. Jeg tror aldrig, jeg ser det. Jo, vi har haft nogle ud hos os, men ikke i særlig voldsom grad. Jo, men de har ikke gjort skade. Det har ikke været voldsomt hos os. Men nede på Frederiksborgvej, der har de virkelig... Nå. Men derinde, hvor Camilla bor, der kan jeg forstå, at de er ved at blive... Har det varet i flere år? Ved hun det? Har hun snakket med jeg nogen? Jeg siger til hende, fordi dem, der flyttede, de kommer hele tiden tilbage for at fortælle dem et eller andet. Og det er som om, at de keder, at de har solgt huset. Så siger jeg til hende, nu har vi da fundet ud af, hvorfor de har solgt det. Der er så mange. Det er helt vildt. Lyder det som om, de er kede af at have solgt huset? Hvorfor det? De savner dræbersneglene. Nej, det er nok det, de... Det var det eneste, de ikke kunne slippe af med, eller? Jeg ved det ikke. Nå. Har de købt nyt hus, dem der havde købt? I Ballerup. Nå, i Ballerup. Okay. Hvor stort er sådan et hus? Er det med første sal og kælder? Nej, en etage, men... Nå, der er noget der ovenpå. Der er der et lille vindue. Jamen, det er sådan et loft. Du skulle se en carport, de har. Nå. Hold da op lige, når man kommer med rejsning på. Aksker. Og deroppe er der opbevaringsmulighed. Der er lagt guld. Den er så flot. Og så er der solvarme. Masser. Og så når hun vasker tøj, så strømmen og til tørretrumleren, det er jo gratis strøm. Og så samler den, hvad hedder det, regnvand. Så det der til enderne, det er jo for sådan en stor tank. Det er så dejligt. Ja, det er rigtig flot. Jeg har været hvor stor er grunden? Jeg ved det ikke. 1000. Nå. 1000. Vil du ikke skide på det? De plejer sjældent at være meget større i byområdet. Det er jo ikke sådan en rigtig byområde. Det er jo sådan ude på den ene side af vejen er der industri eller erhverv, og på den anden side er der bygninger. Nå. Og på den anden side af vejen er der noget specielt erhverv. Nå. To bordeller. Nå. Så der står Camilla, når hun parkerer bilen og kigger. Nå. Så hun skal sende dem blikket, når de kommer ud derfra. Der har ikke været nogen, der spurgte, om det var hende, der ydede service. Nej. Specielt service. Men var der ikke noget med, at hun havde snakket med nogle håndværkere, da hun så fortalte, hvor hun boede? Jamen, det kendte de udmærket godt. Ja, det vidste de godt. Nå. Det er rigtig godt. Det vil sige, at området er ikke sådan det skønneste udsigt. Der er ikke udsigt. Det er der ikke. Nej, men det er en dejlig lukket have, ja. Som begynder huset af saksus med lækker. For den der... Og gulvvarme over det hele. Der er ikke en eneste radiator. Ingen det må være lækker. Det må være lækker. Og så netop, huset er jo plastret til med solceller. Især den der carport. Den har solceller. Ja, noget af huset havde det også. Det er så dejligt. Og så sådan en lille gårdhave. Ja, sker det koger lige pludselig, hvis ikke justeringen er i orden. Ja, men det var det, ham der manden kom og forklarede dem om. Ja, det er helt men det sjove var så, at de blev med at få brev fra gasselskabet. Og Camilla tænkte, at vi skal ikke have gas. Hun smutte bare hen. Så lige pludselig fik de en regning, at nu var de blevet oprettet og skulle tale så meget om året. Nå. Og så ringede hun ind til hende der damen, og hun var sådan rigtig uforskammet. Ja, men hvordan får du varmet dit vand og varmt? Og varmet din radiator? Og Camilla prøvede at forklare, at det var solvarme og sådan noget. Så kunne hun se, at de havde haft et nulforbrug siden 2007. Ja. Men det er ikke afmeldt, fordi det skal man have en eller anden autoriseret til. Og så skal de komme ud og fylde røret med sand eller vand. Eller ja. Han har bare afmonteret gassen. Gasmålerne sad udenfor. Så bare... Fordi det koster 7.500 at få den afmeldt. Nej. Så har han betalt 1.300 om året i stedet. Nej. I 6 år. Ja, det har den forrige ejer, selvfølgelig. Ja. Jamen, det skal han da betale. Ja, det, jeg ved det. Ja, jeg håber da, at de går videre med det. Ja. Jamen har de ikke en det er der snyd. En mailer eller noget, de har købt af? Jo. Maileren, han er væk så snart sluttiden. De skal oplyse sådan noget. Altså, der skal jo stå, at der er gasopvarmning, hvis man skal have det. Men altså, de blev ved med at få brev for det der gas ned. Og jeg kan huske, at vi har snakket om det flere gange, så bare... Det vil sige, at der er indført gas, så hvis de skal have gas til igen. Til måleren, men ikke ind til huset. Det har nej, det er kappe. Altså, men det er så, hvis de skal ind i huset, så skal de bare åbne igen. Men det er jo ikke lovligt at gøre det på den måde, så han skal erstatte det. Ja, det tror jeg også. Det håber jeg da. Det skal han. Det er da mærkeligt, at han ikke er afmeldt.
eller? Ja, for 7.500, så han har jo betalt mere i de der år. Ja, for 30 jo, man kunne risikere det, at ja. Han blænder den, at den er utæt, så ja. Lige pludselig ja. Eksplosion, så er fanden galt. Jo. Ja, eller et kæmpe forbrug. Den skal jo lukkes ja. Ud i vejen et ja. Eller andet sted, eller ja. Et andet jamen, det var det der med, at røret skulle fyldes. Ja, nemlig så ikke... Og der skulle en autoseret det kan jo godt være, at den er lukket ude i vejen, men ja, det ved jeg ikke. Det er ikke gjort rigtigt. Men hvis ikke de har gas, så regner folk jo ikke med at få en gaseksplosion lige pludselig. Nej. Men hvordan klarede de den så? Jamen jeg var der, da Camilla snakkede med hende der dame, og vi rendte rundt for at finde gasmåleren, og så var det, de kom frem til, at der havde været nulforbrug. Jeg ved ikke, hvordan. Ja, ja, ja. Så ved jeg ikke. Men de skal have en autoriseret ud og lige så ved jeg sætte ikke. En plumpe på. Men det er delt med det også dyrt. 7.500 for at få lavet det, var. Ja. Men der er jo meget, så der altså haveaffald. Ja, for at få afbrudt, det forstår jeg. De har altså det der affaldssortering. Haveaffaldet skal de selv køre ud til vejen. Men det andet går skraldemanden ind og henter. Nå. Og så havde de ikke fået tømt papiraffald, fordi der lå altså en mælkekarton i. Ja. Det kan jeg bruge. Ja. Det er nemlig miljø. Jamen ja, er der 6 eller 7? 8. Ja. I Sverige var de endnu værre. Og der var sindssygt. Køkkenaffald, man må stå og læse. Det måtte sgu ikke engang komme i noget af næsten. Nej. Så vi havde en pose, så skulle man op på vejen. Der stod en hel bunke container, og der gik alle svenskerne. Så jeg havde så at putte i der. Farvet glas skulle i der. Hvidt glas skulle i der. Når vi er ude og lave mad, så når vi er færdige. Så vi var nødt til at kigge, om der var en unge, og så skynder os ned med det. For lige pludselig kunne du ikke finde ud af, hvad det var. Når vi er ude hos Camilla og lave mad, så er hele den ene vas, den er fyldt med affald. Så må Camilla stå og sortere det. Det er helt håbløst. Jamen det er altså, og det er de ved at forhandle herhjemme også. Det bliver også fremtiden. Jeg kan ikke huske i Tyskland, hvor jeg havde været op med noget, så hende, blev kontrolleret. Hende madammen, hun gik sgu hen og kiggede. Kontrolleret Eva. Og så fik jeg ellers en balle. Der var noget, jeg havde... Nå, nej. De havde kun 4-5 slags. De er for meget. Det irriterer mig, dem der, der render og kontrollerer. Ja. For der sker jeg ikke en skid, det der render lidt ved siden af. Der har været en udsendelse i fjernsynet, hvor de konstaterede, at det, der blev holdt styr på, det blev helt de samme. Ja, det er der også. Hvor de afleverede det. Der afleverede de både glas. Men jeg var da ikke klar over, om hvidt glas og farvet glas. Jo. De der må jo ikke komme i flasker, det skal til deponi. Selv på motorvejene i Tyskland, der er både til hvidt og grønt glas. Ja. På motorvejene, ja. Ja, alle campingpladser er der også. Ja. Det var første gang, jeg så det. Nej, nej. Hold da. Men det er jo ikke, de smelter. Jo, men der må jo være teknik til jer. Hold da. Jeg kan godt se, hvorfor de smelter hvidt glas, fordi det kan sikkert genbruges. Hvad er det der dip? På højere niveau end farvet glas, brun og grøn. Og det er dildressing. Det kan godt være. Jeg tror, hvidt glas, det er nok så fint. Ja. Både det ene og det andet. Men det kan brønne den op også. Fordi, altså, lidt, når man går rundt og ser på en italiensk strand og sammenligner med en dansk strand, der er ikke en flaske. Dernede, det er lidt yder med flasker. Ja. Og hvad hedder det? De der Coca-Cola-dåser, det er jo aluminium, som er meget dyrt. Ræsing, det er det får de ikke plads for. Mm. Alle og når de kører i bilen, kan vi lige få et etikons stillet? De drikker øl, de ryger bare lige ud af vinduet. Det gør de jo også. Ja, de kører med Tyskland. Ja, men de kører med Tyskland. Jeg har da samlet mange, men de skærer. For først skal de skære dyrene, når man går til stranden. Og for det andet, når kreaturerne går og spiser græs, så sprætter de ødelægger hele mavesengen, når de her køer tykker drøv. Men også når man cykler, kommer cyklerne, man får det. Må vi tage bagefter. Nå, kan vi lige... Det er lige ved siden af afgangsbeholderen. Det er lige... Ja, ja. I får lige en lille bruschetta her. Ja. Den røde, det er gedeost. Og den grønne, som man ikke rigtig kan se, fordi der er så meget ost på, det er forost. Nej da. Mm. Og så er der en lille tomat fra vores eget drivhus. Orangeri. Ja, fra vores eget orangeri. Og så er der en lille serrano-skinke og en lille dressing. Og... Det hedder serrano. Serrano. Ud, der var også dressing. Det er ikke engang. Det er nok brillerne, man skal have i gang for øje. Når jeg er salt og peber, jamen det har jeg ikke fået på bordet. Fordi godt, der er nogen, der kom før tiden. Så hvor har I købt forårs til? Det er noget i Sjælland. Jeg skulle have købt i Netto. Nå, okay. Så, den der pecorino. Ja, der begyndte at... Lars, kan han lide den? Ja, det kan han. Helt sikkert. Camillas kæreste og Gerardo har delt pecorinoen. Kunne han også lide den? Så må vi have noget mere med hjem. Helt vildt god. Så må vi have noget mere med hjem. Og den koster en bondegård. Ja, det gør den. Det er forost. Ja. Det er ikke dernede, synes jeg. Det er gedeost. Den koster en bondegård herhjemme. Vi var i dag. Pecorino. Det kostede 200 kroner for kilo. Det er dyrt. Så tænkte jeg, at jeg skulle have en ispind dernede. Ja. Men det er jo bare, vi må have noget mere af det med hjælp. Ja. Så. Nå, men det er fint. Du så jo signalet. Ja, vi er ikke så... Nej, men det er flot. Nå, men spis. Spis. Tak. Hvad skal det der dressing på? Det må du selv om. På tomaten, eller... Jeg spiser jo ikke tomater.
Nå. Men hvis, hvis der er en forskel på en ost... Og andre spise tomater. Dernede koster en grund og 100. Men det er fint, som det er. Spiller man jo, hvad er det, der gør... Specielle juleplatter. Ja, fordi jeg har ikke så mange. Jamen, jeg så, du var i Sverige, der kunne man få noget. Det mener meget om gorgonzola, men det hed noget andet. Men det var tysk gorgonzola, men det smagte meget bedre end almindelig, den der. Nå. Og var meget, meget billigere. Ja. Men de måtte ikke kalde det gorgonzola. Den nej, det er jo det. Det skulle hedde noget andet. For 2 år siden var i supermarkedet, solgte de Kærgården smørbar til 1 euro. Det er 7,5 kroner. Den samme kost, der var så fedt afgift på herhjemme, mellem 15 og 20 kroner. Den samme bak, det var bare italiensk brug. Det er alt det samme. Som vi bød for Arla i Aarhus, hvor den var lavet til Italien og kan sælges til 1 euro. 7,5 kroner på ham. Det smager godt. Men den der fedtafgift, den lå de jo blive, da de afgav den. De har aldrig fjernet. Og det var ret heldigt. Nej, nej. Men prøv at tænke på, at det er dansk produkt. Hvor bliver det så dyrt, at det er 7,5 kroner? Men i Sverige var fødevarene ikke også meget dyre derovre. Det synes jeg, før tiden. I Sverige? Ja. Nej, de er billigere. Nej, det var de faktisk ikke. Nå, det var det ikke. Nej. Ja, da I, vi lejede det der sommerhus, firmaet havde. Kan du ikke huske det? Jeg har ikke det der supermarked. Nå, vi har nogle store nogen. Jeg vil sige, kaffen derovre, den, er, den koster det samme som i Danmark, men så er det i svenske kroner. Mm. Det var vi gør altid med. Ja. Det smager så godt. Ja. Ja, for vi var heldige, den der Zoega var på tilbud. Mm. Nå. Et sted, men altså nej, jeg synes ikke, madvarerne er dyre. Nå, det var det ikke. Og de havde meget med delikatesforretninger inde i noget, man tænkte. De har mange flere varianter, tænker jeg. Det ligner ikke noget udefra. Nej, nej. Men det har de også syd på. Når man går ind, så er der ekspedition både ved delikatesse, og der er fiskemad. Man tror, det er løgn, sådan en lille supermarked. Der er fiskemad, ikke? Man fatter ikke i livet, ikke? Nej. Men man kan se, der var noget med dagens rejse og fast og sådan noget. Er det ikke nemt, der var en dag, vi kom lige sent, der var helt udsolgt. Nå. Så tror folk, de går hen og køber. Ja. Nå, det er fandme, den er bedst. Men i Italien, der kan den jeg godt forstå lidt, at de kan få det til at køre rundt, for det er ikke altid dankortautomaten virker. Ja, ja. Men skal ikke være din tomat, så er det kontanter. Ja, det er jo lige tilbage. Hør ikke lige det her. Den anden dag skrev hun beløb i en kolonne, og næste dag så skrev hun... Det var egentlig sin eget bog. Nå, den lille bog. Den lille bog, det går så til ejeren, og sandt går til skattevæg. Ja, ja. Det er meget tydeligt. Ja. Hvor er det hen til? Det var, når jeg gik tilbage, og så samtidig så havde hun et stykke papir, hvor hun skrev op, hvad jeg havde købt for. Og andre dage havde hun ikke noget. Okay. Og det går jo ned i barns skuffe. Ja. Så tager I lige en skuffe frem, der ligger sådan en cigar-æske ind med alle mulige penge i sådan en... Hvad er der med kort?